sindssygt billede at sende. Det er over broen, vi skal til Vejle. Dag, spille, studiestartsfest. Så spiller vi Tønder i morgen. Og vi har Asger med i dag. Kør. Charlie! Det er vores maskot. Charlie. Det er ikke første tur. Heller ikke sidste, vel, Charlie? Nej. Er det dig, det her? Ja. Er det her dig? Sikkert. Hvorfor er katten ude nu? Nej, vi skal afsted. Hvad er det, de laver? Vejle, hvor kan det noget, altså? Vi er kommet til Vejle. Det bliver fedt, det her. Det bliver godt. Og vi er kommet en time for sent, men alt er godt. Ja, hey, der var kø. Motorvejen med luk. Så er der ikke så meget at gøre. Ej, men jeg tror, nu skal vi bare fokusere på det, for det giver op, mand. Den her vej. Nu skal vi fandme udgive den gas. Nu gør vi det bedste, vi har lært. Og jeg har tænkt mig at give mig 100% i dag. Det næste, I skal se heroppe, det er et band, der hedder Danser med Piger. Og desuden så er jeg fået at vide, kære venner, og det her det er endnu mere vigtigt, at det er første gang, de spiller i Vejle. Desuden har de fortalt mig ude bagved, at de ikke skynder sig ud i en eller anden turbus og fræser tilbage til, hvor de vil lige efter koncerten. Nej, de skal også i byen i Vejle bagved. Giv en kæmpe stor hånd til Danser med Piger! Bedste intro ever. Lad ham huske hans 26 års fødselsdag. Og så bliver vi Vi hævde den altså op, der. Fra der ikke var nogen til. Ej, dejligt. Så er der ikke nogen, der kommer til at mangle kort. Der er ikke nogen, der lurer den. Ja, det er så også det. Hvad for noget? Nå, deroppe. Genial. I ain't gon' flex, we're not gon' front. Never born when we all gon' stunt. Altså, jeg er ked af, at jeg ringer igen, men hvor lang tid tror du cirka, der går? Før taxerne. Ja, det er jeg rigtig glad for, så jeg skal lige vide. Så Navn bedre nu. vi spiller ikke lidt. Nå, Vi spiller ikke lidt. Det er det eneste, jeg synes, det er det eneste færd. Det var ret. Samme H, hun sørger for, at der er stor taxa. Og så skal vi. Det gav os fod, så bevæg dig. Ja, hør. Smash. Vejle. Ned i kroppen, ud af hovedet. Vi lever lidt endnu. Du skal bare bevæge dig, kom ud. Har du været med bad? Ja, nu klokken 6, så var jeg bare Bjørn og Asger. Det er ikke sjovt. Bjørn, Asger og jeg, vi var i spag fra klokken 6 til 7.30. Og Anders, der var dampbad, der var sauna, der var spa, der var lækker pool. Yes. Og det var næsten private party. Så var sindssygt. Så kom Bjørn, der stod på hænderne nede i spag. Jeg så på hænder i spadet. Ja, den anden vej. 7.30, ikke? 5 millioner. Det er da sindssygt. Hvad er det, vi har gået glip af? Var I i Spanien i morges, eller hvad? Ja, Bjørn, mig og Asger, vi skulle i spag i morges. Hvornår gik I i seng? Jeg gik op og spag den 7.30. Så du sov klokken 8. Og så skulle vi være nede i lobbyen klokken 11. Jeg vil sige, jeg tror, det tog mig sådan 2,5 minutter at falde i søvn. Skal I stå og filme her, mens vi fitter den på Sunset? Det er fedt. Det er bare... Så usten. Den nye, var det den der Spice Mix? Nu er det Tønder. Vi har aldrig været så tæt på Tyskland, så vi tænker måske, at vi også lige skal smutte til Flækgaard eller noget. Men nu skal vi lige ud og pakke ud og lige se, hvad der skal ske. Vi skal over landegrænserne. Vi er på Tønder Stadion, er vi ikke det? Ja, men drengen, inden der går gris i den, hvis vi skal lave en flækgård, så vil jeg altså gerne gøre det nu. Alles für Deutschland. Vi skal til Tyskland. De har ringet fra tysk radio og sagde, I kraft om det bedste, vi har hørt til Aqua. Nu er der afsted. Tysklands turné. Tanzen mit den Mädchen. Og den har vi jo altid snakket om. Tanzen mit den Mädchen. Det kunne godt blive kæmpe stort i alberne. 100 grus.
til 25 kroner. Ej, det er snort. Vi burde stille os ned ude foran Brugsen og sælge. Også de store. Også de store der. Charlie for helvede. Charlie, det er en vandflaske. Charlie for helvede, så tag dog rotten i stedet. Styr på kæden. Hvordan skyder han forbi? Hvad fanden skete der? Hvorfor løber I ikke om her? Jamen, nu er det dig, der starter mod Bjørn. Nu det er Bjørn, der udfordrer dig. Det er ikke i dag. Okay? Nej, jo. Hey, Oscar, det gør vi. Nej. Engel, der skal ikke rigtig du får forspring, fordi jeg har en rigtig dum lås. Altså, har du set den inden jeg glider i den? Bedre end mig. Nej, ikke. Prøv at nu vil jeg gerne. Jeg har ikke engang sko på. Jeg giver os lidt. For, Jamen, jeg kan da sagtens tage skoene af. Nej, jeg skal ikke satse og tage et L til dagen på den måde. Det var det, alle har ventet på. Jeg skal ikke. Nej. Nej, selvfølgelig skal jeg ikke. Det er det, alle har ventet på. Hvor er du svag? Jeg har sgu ikke vendt. Svagpille. Og når I starter her, så skal I ned til Anders. Det kan jo ikke være så svært. Er I klar? Kom nu. Så lad os fucking gøre det. Ja, tak! Yes! Ej, men jeg gider så meget ikke. Kom så. Du vil jo bare kunne tage det. Ja, det er det så meget derfor. klar, parat. Du løber skråt også. Du løber skråt. Fuck, hvor er det sygt! Jeg sagde, at vi ikke skulle gøre det. Men hey, man vandt. Flere meter foran dig. Nej, du var ikke. Ej, jeg er eddike. Jeg synes seriøst også, det er et offer. Du kan ikke løbe ind foran mig. Du løber ind foran mig. Jeg er bare flere meter foran, så er det ligegyldigt, hvor jeg løber. Jeg har vundet ligegyldigt, hvor Nej, jamen, så må du vinde igen. Jeg var på vej op til dig. Og jeg havde jo ikke lyst til at dreje, fordi jeg var i gang med at komme op i fart, jo. Tak. Klokken den er 5 minutter i show. Men det har været en god dag, dejlig weekend. Så nu er det jo bare at slutte af, altså at sige, det var sgu et godt år. Og vi runder året af, simpelthen. Vi runder året af, det er jo det sidste show. Altså, nu må vi se, det kan være, der kommer noget julefrokost. Det ved vi ikke endnu. Jeg elsker julefrokost. Uanset hvor meget der er derude, som jeg sagde til Oscar, hvis det hele bliver filmet, så er det jo klart, så er det federe, at vi giver den marksrøv, end hvis vi bare ser mega lavet. Så kan vi altid frit nogle mennesker ind. Så kan vi altid frit noget ind, hvis det er. Men hvad er det, vi er? Vi spiller, mand. Vi spiller. Vi spiller. Hvordan skal jeg for spil? Det skal nok gå. Tillykke med det, jo. Tak skal du have. Ja, for helvede, mand. Endelig. Fucking Daniel, mand. Opholdstilladelse. Hvad var det? Daniel sagde jo, at jeg havde fået opholdstilladelse. Jeg har fået opholdstilladelse. Tak. Den var sgu vild, den kom bag på. Der stod ikke på jeres bingo. Jeg var sådan, hvad fuck har han tænkt sig at sige, sådan at have fødselsdag, hvad er det, jeg har, og så bare få opholdstilladelse. Okay, det var ny. På stadion i Hygo. It's a rap. Så vi har bare siddet og fedtet den i bussen og haft det lækkert. Og, Lang tur hjem, ikke? Lang tur hjem. men nu er vi altså ved at være rimelig bumpet, ikke? Så vi tænker at runde af, men det var dejligt. Det var flot. Nu skal jeg danse med Pia Seng. Vi skal i sommerhus nu faktisk og lave nogle bangers til jer. Så den må vi lige kigge på. følge op på. 4 gode dage. Det er godt. Det er godt. Det er rigtig godt.